Det er så taget. Vi kan lige se, at der er nogen, der er ved at indvie noget nyt fabriksudstyr derovre. Og her på taget kommer der solpaneler. Og herovre i hjørnet, der vil Jybin bygge en terrasse til om vinteren med udsigten. Og hernede ligger jernstøberiet. Og der er solpaneler på hele taget. It's floor number 5. Yeah. It's the administration floor. Der kommer elevator, og her kommer der et møderum, som er rigtig stort. Og så herinde så kommer der et government møderum med, hvis der kommer government staff. Og der er også et rum. Der kommer administrationspersonalet, der sidder med salg og transport og alt. Og der kommer et rum her. Og her kommer der en restaurant, spiserum til, hvis der er government. Der er forskellige rum der. Det her er jamen også et kontor. Det her, det er Jybins eget kontor, hvor han skal være. Og det er et rigtig fint et. Dejligt udsigt. Så har GH-form kontor her. Det er GH-forms kontor. Og der bliver badeværelse med bad og toilet. Så hernede er de ved at lægge gulvvarmeslanger. Der kommer Jybins lejlighed hernede med forskellige værelser, hvor Susan og børnene også kan være, når de er her. Og der kommer også gulvvarme på det hele. Toilet. It's 4. Der kommer træning af ansatte, og her der kommer bordtennis og borde. Så kommer der ingeniører og ligesom ledende medarbejdere får deres egne lejligheder her ned igennem. De værelser, der ligger herovre, er lidt større. Susans bror, han arbejder her, og han får her værelse 405. Og han får en lille lejlighed for sig selv med en stue og bad og soveværelse. Og så et tekøkken. Så bliver der så er der dining room her, når man har gæster, sådan som når jeg er her, så kan vi spise her. Der er toilet og aircon. Så er der et dining room, hvis der kommer government staff, som skal betjenes. Det er så lidt større rum, hvor der er med tebord og toilet. Så er der køkken, industrikøkken hernede, og så er der her spisesalen, hvor medarbejderne skal spise med nogle store gulv, køler. Så er der professionelt køkken herude, hvor de laver mad til de ansatte. Og brandtrappe.
og toiletter. Så er der til elevatoren, der kommer op. Så er der midlertidig administration hernede, hvor Jybens skrivebord er der. Så som enhver chef, så er der sådan en lille serverrum her. Der kan man jo lige se, om de laver noget alle sammen. Nej. Yeah. What will be here, Jibin, after? What will be here? For core making or when you move up? What will be here? I think for is no room for working. So the first can do here. Yeah, but first floor, what will be? Yeah. Susan, what will be on third floor after? 以后你3楼准备干嘛？做仓库或者是搞什么小的仓库。Warehouse. Det vil blive et lager. Also for some small parts assembly. Ja, samle og lager. That's something I can recognize. Yeah. Next time you come to here, I sit it in the office door. Den kommer til en prydende plads ved indgangspartiet. Så er vi på anden sal i den her 3-tons elevator. Og herinde der har vi 3D printcenteret. Det er altså sandcasting. Der er noget. You make my 3D? Yeah. And this is for the sand. Sand testing for sand. Der er testudstyr for sandet til 3D-printen. Hej Susan. Der var badeværelse og der er sand i big bags og gule striber på gulvet. Og den står og kører. It's 3D printing core. Det er kerner, den printer. Okay, ja. Der kan man se alle kernerne. Sindssygt. Det ligner den samme kerne, der står der på gulvet. Selvfølgelig skal den hedde Sandstorm. Det var lige en kort.
for aluminium casting. Der er en mere der. Sandstorm 2 kan vi måske kalde den. It's also for 3D printing? Yeah. Nice 3D, sample and they do the... Det ligner jo godt nok chokolade på pulsen. They do by the 3D scanning first? Yeah. Der sidder de og laver computer. Ja. Casting engineer. Det er anden sal. It's a chemical testing for resin sand. Yeah. Det er furansands Chemical. for kemikalieindhold i furansand. Yeah, but this is for the iron? Yeah. 这个是那个对，打光回忆。这是Og der, yes. og så gemmer de nogle af prøverne. Så kan vi se på anden sal er ikke større end den her, for der er maskinværksted med bearbejdning på resten, som vi går ned og ser nu. Så kommer vi til første salen, hvor de støbte emner bliver bearbejdet. Nå, det er til the iron quality. Der er en der, så er der en trækbrudstyrke der, og så er der en kavbrudstyrke der, må det være. Der er bearbejdningscentre. Det er til den japanske kunde med pumpehuse. Der er et stort et, der er ved at blive bearbejdet deroppe, kan jeg se. Det ligger derinde. Og der er noget LED-lys. De er også til der. It's for the elevator. Yeah. Det er remhjul til elevator. Der er godt nok mange... 37 tons elevator. 37 tons. 37, det er 37 tons elevator, den skal bruges til. Det var sgu lidt af noget. Det er til den samme elevator. Det er nogle fine spånder, der ligger der. De er komplicerede, de der. It's one casting? Ja. It's one casting? Ja, casting. Den er støbt i et. I GG40. Den er kompliceret, den der.
Wow. Det er den altså. Det er lidt nogle banditter at lave. Der er en, der er fuld fart på det op, som bliver ved at blive bearbejdet. Jeg tror, det er en af dem, der er med til den, der ligger der. Som er ved at blive bearbejdet deroppe. Der skal man holde tungen lige i munden, når man styrer sådan en. Men maskinarbejdere er dygtige generelt. Flotte dem der altså. Det er de. Bare. Der var elevatoren der. Jamen, vi skal ind og se støberiet. Vi kan jo starte med Jybbens nye bil, en BMW X7. Den er faktisk ret fed indeni. Og så er det en 6 personers. Den kører godt. Ser støberiet. Vi ser det, mens der er pause, så vi ikke kommer til skade eller går i vejen. Det er kun, hvor de tjekker modellerne, før de kommer hen til støbprocessen. Og hvis der er noget, der skal laves om, de er i gang med at lave en del kasser på modellerne, så de kan køre dem kasseløst efterfølgende. Så smækker de lige en kasse på der. Modellerne bliver til dels opbevaret der, og så øverst oppe ved den røde, det dæk, der er deroppe, det er distilleret modellager. Det er en stor fabrik, og der er mange ting. Jamen, når vi går ned her, så er det her, de laver sohoveder, og det er kernemixeren, og her laver de kerner. De laver kerner af furansand, og det er fordi, at gassen, hvis man skal lave gassede kerner med katalysator, gassen er dyr, meget dyr. Så der, hvor de kan, så bruger de furansand og sværtede kerner. Det er ret fedt lavet. Herover der laver de større forme. Så hvis det er store støbninger, så bliver de ligesom formet op her manuelt. Jeg kan lige se lidt derovre, der står en stak træhulsriste. Det er vores. Og når det er
mindre forme, så bliver de lavet herover. Og jeg kan se, der er sådan en maskine, den drejer lige hele vejen rundt, når den kører en gang. Så den vender formene og bliver fyldt på og samler kasserne. Her bliver de sværtet, formene, så de kommer ind der og bliver sværtet. Og så kommer de ind i ovnen, som vi går hen og ser bagefter. Sværten bliver mixet dernede, og den slukker man ikke, så sværten hele tiden er omrørt. Der er store støbninger der. Så slyngrenser de over 2 gange. Der er 2 slyngrenser. Der er en før, lige efter støbning, og så er der en efter slibning. Og det kører ud i en. Det synes som om de er slyngrenset 2 gange, det der står her. Man kan se på slibningerne, at de er slyngrenset igen. Og det er den slyngrenser, der er der. Det er til anden slyngrensning. Og vi kan se, at det der, det er slæbet, men ikke slyngrenset anden gang. Rensekabinerne, der har de lavet med udsugningen, så udsugningen går op ad gulvet og bliver suget ud i toppen. Vi kan se der kommer en der kører. Rensekabinerne er lavet som støjisolerende kabiner, hvor man arbejder inde i kabinen, og så løber gulvet op fra gulvet, og så med udsending op i luften. Og så er det fuldstændig støjabsorberende materiale, der er over det hele, og der sidder noget godt lys og er en kran. Så rensekabinerne, det er i ordets forstand en kabine. Der har vi en, der står og pudser formene. Heroppe der er de støbt. Det ligner en stor Dogline affaldsspand. Det kan da godt være, at det er det. Ovnanlægget er deroppe, hvor det bliver smeltet. Og fabrikken rundt. Det er hernede, de støber de store forme i den undersænkede grav. Det er 2 helt spritnye ovne. De er meget, meget højfrekvente og kan smelte 500 kilo jern på 45 minutter. Det er udsugningsanlægget til hele fabrikken. Både til ovnene og til udslagningen og til slyngrensningen. Og der kan vi se, at modellerne ligger deroppe på modellageret. Herovre der er udsugningsfilterne,
til hele fabrikken. Det er et ret pænt udsugningsanlæg. Det ligner der lidt af et rør der går ind til den automatiske udslagning. Udenfor her, der er motorhuset til udsugningen. Og så står kompressoren hernede. Og så hernede, der er også vandreservoir til badevand, hvor man varmer badevandet op, som også kommer over i beboelsesbygning. Det andet vand, vi så, det var til gulvvarmen og opvarmning om vinteren. Betonen, det er vandreservoiret. Vi er lige gået ind og se nu, når der er gang i den. Der kom et par forme op der blev holdt. Der sker en hel masse også derovre. Og så vender den. En kaster ikke vil slippe. Ja, det kan godt komme op. Ja. Time is long. Så kom den ud. Ôi, con đầu là lên cái đầu á, còn việc con đầu là. Der var skideball der. Tossen, mand. Så en kraftede med at glå på kernen. Det er støberidirektøren, sgu ikke helt.
helt tilfreds med. Der er hele tiden et eller andet, der bevæger sig her. Det er meget fedt at se. Så kommer man sige ind i den der. Så bliver den skulle lige snurret rundt af afformet. Han står derovre og hælder her er noget sand. Så står støberidirektøren skal lige og holde øje med, om han laver det ordentligt over. Sådan. Så er han tilbage, ham maleren der.